skal du jo i gang med noget helt andet. Ja. Bertel, han skal lære at være mere i sin krop og at være mindre op i hovedet. Du skal til at lære at male. Det kan være, at vi skal bytte den der ud, så. Det kan jo være, vi skal det. Det handler ikke så meget om male, men mere om, at der kommer nogle følelser frem. Fokuser al energi ned i dine hænder. Du mærker papiret. Det er ikke anden gang. Det er første gang i hele verden, du mærker det. Vender du her. Og med knorene. Helt fantastisk. Man er aldrig i tvivl om tilstedeværelsen, hvis den er der. Det er lige præcis det, der er nok af min svaghed, og derfor er det godt, vi øver det. Vi skal prøve en øvelse, hvor man ikke tænker på fortiden og ikke tænker på fremtiden, men er til stede lige her. Det er ikke, fordi du skal male noget. Det er bevægelsen, det er gøren, det er nuet. Der er det vigtige. Og hele tiden vil intellektet gerne flygte, men det skal ikke flygte, fordi det skal være lige hernede. Kan du mærke? Og musikken, den vil lokke dig rundt på papiret. Det er jo ikke, fordi man skal male musikken, men jeg skal jo bruge mig selv og mine bevægelser, så der kommer noget ud til orkestret. Der fornemmer du meget til stede. Der er jo ikke noget som følelser. Dem glemmer man aldrig. Og har man en eller anden følelsesmæssig oplevelse, og der så trykkes på tangenten, så kommer det hele op igen.